Malte, du skal jo bare sige, velkommen til Unboxing Danmark. Velkommen til Unboxing Danmark 2. Ja. I dag der er vi mig og Malte, Markus, Mathias og bare lige om bagved. og Malte han er kendt for at være med i nogle af Mathias' videoer. Og jeg er Markus, idioten Markus, som I siger. Og han har været med i Mad med Markus. Det er mig, der har lavet mad med Markus. De 2 afsnit med, hvad det hedder, Nutella overdrivelse og bananmus. Og spysdagen. Og nu har jeg tænkt mig at lave en channel, hvor jeg laver unboxing i Danmark med Mathias. Nu er det så jer to, der har den her channel. Og hej alle sammen. De har hovedsageligt den her channel. Jeg hjælper og til. Og den er vigtigere end jordbær i. Jeg laver også min egen channel på et tidspunkt. Unboxing. Så jeg skriver bare ned for neden, når jeg har lavet den. Spørgsmål. Men lige nu der kører vi sådan med Unboxing Danmark 2, som Malte og Markus styrer. Men kan I have det rigtig godt. Vi arbejder på intro og alt det der pis. Vi ses.